Det som må være ganske almindeligt, ganske. Jeg har ikke haft nogen problemer med det. Det er bare... Ja, i hvert fald det sidste år. Nu er jo jeg rimelig voksen. Ja. Så dengang... Da du var yngre? Ja, da jeg var yngre, det var lidt mere besværligt. Der er nok lidt nærmere at møde ligesindede, end det var dengang. Og på de små steder, så tror jeg nok stadig, at det måske er vanskeligt. Men personligt så har jeg ikke haft nogen problemer. Jeg har nok vidst det helt fra jeg var helt lille. Men da det egentlig satte ord på det, så var vel rundt omkring de 20. Mine venner, de reagerede ikke riktigt på det, men foreldre, de kom ret pænt. Så gik det cirka et års tid, så begyndte de sådan lidt at spørge ind til det, om de havde gjort noget forkert, eller hvordan det var, at jeg var blevet, som jeg var blevet, som sådan. Men i det store og hele, så tog de det pænt. Det var godt. Og mine søskende, de har overhovedet ikke været nogen problemer. De blev mere eller mindre sure på mine forældre, at de havde fortalt det lidt tidligere. Det er jo godt. Det har jeg, ja. Og det føltes ikke rigtigt? Nej, jeg vidste, at det var forkert, men sådan var det jo dengang. Ja. Og så fandt man så ud af, at det var ikke var det. Ja. Og så ville det slut, og så fandt jeg mig selv. Tak fordi du gad at svare på spørgsmålet. Ha' en god dag. Ja, lige måde.